For længe, længe siden, før internettet fandtes. Wow, stop! Tillykke, du har vundet! Vundet hvad? Du er nummer 100.000, som går forbi her! Ja, det var mange. Ja. Har du talt efter en god, ja. God dag? Åh, stop lige her! Du har vundet 100.000 mønter! Nej, vent lige lidt. Det der, det lyder for godt til at være sandt. Nej, dette er ingen joke. Du er særlig udvalgt til en eksklusiv præmietryk her. Tryk hvad? Hvad? Du skal lige være ærlig over for mig. Det her, er det sådan et eller andet, du siger til alle, der kommer gående forbi lige her? Nej. Der er jo ingen andre end os to. Det virker super tilfældigt, at jeg lige er nummer et eller andet og har vundet noget. Ja, du er nemlig den heldige vinder af denne her eksklusive kun i dag præmietryk. Jamen okay. Ja tak. Ja? Nå, okay. Jamen så skal jeg lige have dit kontonummer. Hvad? Ja, jeg skal have dit kontonummer. Kontonummer? Hvad er det? Hvor har du dine penge? Mine penge? Jamen altså, der har jeg den her læderpose, ikke? Må jeg se den? Hvorfor skal du vide, hvor mine penge er? Det er jo dig, der skal give mig penge, ikke? Vis mig dem lige. Nej, ved du hvad? Jeg vidste, det her det er sådan et eller andet, hvor du bare stjæler penge. Nej, det er fordi, at jeg skal vide, at du har et sted til alle de vilde mønter, jeg har til dig nu. Lover du, at når jeg giver dig adgang til det her, så misbruger du det, ikke? Mm-mm. Jamen altså, det her, det er nogle ret sjældne nogen. Nej. Stop det der, altså. Øv, hvor er du en træls type, der gjorde sådan noget? Jeg vidste, Jeg er din tante. Hvad? Du har arvet vildt mange penge nu. Nej, jeg har aldrig set dig før. Jo, og jeg har kraft. Stop. Jeg troede lige, jeg havde fundet. Wow, du er nummer 100.000, som går forbi her til lykke! Nej, stop det der! Nu gider jeg ikke mere! Hvis du ikke giver mig alle dine penge, så viser jeg hele kongeriget det her billede, hvor du rører din tissemand. P3